så er vi på vej hen til bukken. Spændende at se, hvordan den ser ud. Den jagtede den gaffelbuk. Men jeg kunne se, der var lidt op over ørerne. En stærk buk, tror jeg. Der ligger den. Det store dyr. Og jo. Rigtig fin buk. Pæn buk og skyde, fordi den mangler den ene spross. Så den var fin at få ud af stammen. Og den er skudt ude på omkring 80-90 meter. Så det kan ikke være ret meget bedre.